Crystal. Den svenske og den danske stat har lagt sig fladt ned for islam. Den svenske og den danske stat er bange for islam. Derfor bryder de deres egen grundlov og nægter os og ytre os og forsamle os. Det er et brud på grundloven, og vi vil ikke finde os i det. Vi vil ikke finde os i det. Så nu brænder vi Koranen her i Rosengården i Malmø for at fortælle dem, at det er vores land, og de kan ikke bestemme lovgivningen gennem vold. Og i Sverige er det tilladt at brænde Koranen af. Det giver ingen mening, at man tager fremmede fjender ind i Danmark og Sverige, og så skal statsmagten være bange for de fremmede fjender. Det giver ingen som helst mening. Hvad? Chicken. That's illegal in Sweden. It's illegal. You are in Sweden. You are not in Bayern. Pakistan. Afghanistan. Til alle danske og svenske mænd, det er nu kampen foregår. Der er ingen tid at spille. Den store udskiftning i hele Europa er ved at foregå nu. Nu skal der kæmpes. Og nu har vi brændt den her forfærdelige onde bog, og vi vil slutte lige om lidt af sikkerhedsmæssige grunde, for de forsamler sig over. Det er en klankultur. I'm glad to hear that, because you know, Mohammed was a false prophet. In Sweden we have, in Sweden and Denmark we have democracy. I know God. And he's not of Muhammad. You can't change our laws in Denmark. Ça fait trop longtemps qu'on nous a menti. Comme par hasard, il y a toujours des églises et des mosquées. Il y en a tellement. Voilà. Nous sommes des enfants du soleil, des fils de Ra, d'Osiris et Isis, d'Horus. Celui que vous appelez Jésus, là. Salut. Vous avez vu, il y a aussi là, vous avez vu, soi-disant la Bible, voilà. Maintenant vous là, les pasteurs, les bishops, archibishops, je ne sais même pas comment on peut vous appeler. Dites-moi, où sont les versets qui prouvent que votre gars là, votre Jésus, les blancs aux yeux bleus, où sont les versets et les chapitres? Montrez-moi, montrez-nous, au lieu d'insulter les gens, montrez-nous, bande de menteurs. Ouais, lui aussi c'est pareil, tout ça c'est des conneries, ça. À la poubelle. C'est pareil.
La Bible et le Coran, c'est la même chose, c'est pareil. Voilà, Jésus va... C'est terminé pour Jésus aujourd'hui.